oplevelser og sommerferie og rejser og til dig. Spørgsmålet her ligger vi også afstemning, så man kan finde både på Mobilets hjemmeside og også på Facebook. Henrik! Det er jo dejligt sted, så er det altid, jeg klamrer fra brystet og laver et håndtegn, fordi det er jo nede i mit hud. Det er jo det. Nede ved Hundi. Ja. I har fået pivgode anmeldelser. Det luner jo selvfølgelig. Man ved jo aldrig, hvordan det går, når man springer ud i det. Man prøver bare at gøre sit bedste. Spille ordentligt. Men det, vi taler 5 og 6 stjerner i forskellige medier og vejmasser. Det var jo i Aalborg, dengang vi spillede med... Jeg ved faktisk, den sidste koncert, der inden de gik på pause med Miljøsen på bass. Altså. Tror du, han kan ikke? Det var helt vildt, fordi rent faktisk så havde jeg været nede og se Xavier først nede på det gamle skrog. Men det ville da være helt vildt fedt, hvis det kunne jeg så gøre. Som bladmester til Jeg vil tage en stil her fra starten. Det er arkiv fra sidste blad, som jeg synes er rigtig. Fy for helvede. Den ligger her. Så 7-0, 2-0, 2-0, 2-0, hvis man har færdig med det. Mens vi lige venter på den næste lille sten. Lad mig spørge en hvad? Nå. Ja. Heine, hvad siger du? Ja. Der er langt spørgsmål. Det må jeg nok sige. Den er også hård, det er uden pokal, kan man sige, så den er... Ja, det er jo så ret i andre.